Jaha. Så vi gang med at craft fucking explosive 5 om mand. Ja, hvad mangler jeg her? Man har gunpowder, kan jeg ikke gøre det. Så man laver det med gunpowder, jo. Chak, chak, dak. Kvint, den er lige pt. I gang med at opgradere basen til honeycomb, sådan så at når vi logger ud i dag, efter at have lavet fat raids, så bliver vi ikke raidet sådan i forløbet. Men jeg var lidt irriteret over den fucking level 3, den står så langt, vi ikke får væggen af. Det er pisse irriterende, mand. Det kan vi kun være enige om. Ja, det kan vi jo. Det planen er nu så, til jer, der sidder med, det er, at vi, vi samler nok så mange explosive rounds, vi overhovedet kan lave. Og så finder vi en base, som ligner sådan lidt en farmer base, og så tager vi den, fordi så har vi lige nok det skud nok til at komme igennem, måske en 2-3 døre højst. Og så håber vi lidt på, at den base så indeholder sulfur eller gunpowder nok, til vi har fået en profit. Med den profit, der går vi så videre til en anden base og gør det samme, og så på et eller andet tidspunkt, så har vi forhåbentlig en ordentlig stack af, lækker solf, og så kan vi begynde at lave så mange skud, vi kan komme igennem sådan en circ base eller et eller andet, det kunne være den sygeste move at lave. Så det der foregår lige nu, Kvint han har lige opgraderet basen, så den er totalt secure. Det er jeg sgu glad for, gammel dreng. Og hvis nogen der spørger, hvordan mig og Kvint mødte hinanden, så er det fordi vi mødtes på sådan en svingeklub. Så hvis I gerne vil møde Gek, så skal I bare ned på den nærmeste svingeklub. Ja, det... Lige nu er det. Jeg har faktisk fået præcis det spørgsmål rigtig mange gange. Og jeg har sagt præcis det der hver eneste gang. Svingerklubben. Lige nøjagtigt. Yes. That's the way, man. Så er de bare altså, nej, Gek skal ikke på svingerklubben. Nå. Hvorfor snakker det sådan? Så er der ikke andet bare at vente på, at det her sulfur bliver kogt, så vi kan få lavet noget mere gunpowder og fortsætte med vores bunden plan her. Vi har skud nok til at komme igennem 3 døre nu. Yes. Hvordan ser det herude? Har du lavet en... Oha, har vi shopfront på også det hele så? Ja, yeah, my man. Har vi ikke nok til at lave... Havde vi ikke armor dobbelt år? Jo, men vi har ikke nok gears til det. Ah, suck. Jeg var i gang med at lave det, så lidt efter gears, så kunne jeg ikke finde nogen gears, så var sådan... Nå, ja, okay. FML. Ja. Oh, jeg har meget gunpowder. Eller meget det der nu. Explosive ammo? Yes. Vi kan godt, jeg synes vi skal gå ud og bruge det der på en eller anden base, hvor vi kan se at der er profit. Der. Så er vi sgu klar, mand. Vi har begge to halvanden stack, cirka explosive rounds. Vi har lyddæmper, vi har semis. Det er nu der skal ske, Marker. Det er nu der skal raides. Jeg har stier med, jeg har 4 stier med. Fedt. Lige ingen... han flashlight med. Jamen det er ved at blive morgen nu, er det? Jo, men alligevel. Var det smukt, var det smukt. Vi har ikke fundet helt endnu, hvilken base vi har tænkt os at raid, hvilket er lidt farligt at rende rundt. Du ved, ikke rigtig har nogen idéer om, hvad man vil raid, men... YOLO. Vi YOLO'er den bare helt extreme. Hvad, kommer du, eller skal du lige sortere 3 kister og ringe til farmor på Facebook og få klippet hår til H&M, eller hvad? Det skal vi ikke gå ud og raid, mig. Jeg gider ikke vende jo, her, men jeg skulle lige lave noget almindelig ammo til... nogle turrets, jeg tænker, at sætte med. Okay. Skal vi raid så voldsomt? Nej, jeg tænkte bare så, at vi er sådan lidt sikre mod... Har du noget med at bygge på så? Ja. Har du en building plan af ham også? Yes. Godt. Jamen så lad os gøre det. Du har lige taget det din hat, mand. Jeg så godt, at lave building plan af ham herinde, mand. Ja, jeg har det med, mand. Helt sikkert, bro, mand. Ja, det er godt. Det er med dig, mand. Nu skal vi videre med en raid, mand. Så er det timed. Hvor den hen, den der, mand? Kom. Hvad tager vi? Det ved jeg ikke. Hvad vil du have? Jeg skal lige have en kiste først. Yes, det var lort. Explosive ammo kom. Åh, pis. Det var da svært, ikke? Jeg tænker, at vi skal tage en, hvor vi er safe, ikke? En, vi er sikre på at komme helt ind i at få loot. Den store base her, jeg vil lige se, hvor meget den decayede, fordi her er der decayer base, altså forholdsvis hurtigt, jeg har lagt med. Men decay-raten er høj. Jeg er bare ret sikker på, at den er rated, det er derfor, den decayer. Hvorfor skulle de ellers have åbnet døren op på taget deroppe? Jamen, der er de der store baser der, de tænker sig ikke om. De åbner alt. Hvorfor mangler der så også skille mure på den? Kan du forklare mig det? Det er fordi, det decayer jo. Alle de der mure der, de forsvandt, da der var jeg stod over ved siden af den. Nå du. Hvis vi kan se loot, så vil jeg med glæde raid resten af den. Jeg tør ikke gå ind i den uden. Ikke med det her ammo her. Jeg vil gerne sørge for, at vi sikrer noget solfer med det her. Åh, der er en dør, der mangler herovre, fam. Nu er jeg kommet ind. Ja, der er ikke hvor noget, er der er ikke noget synligt endnu. Jeg har ikke tænkt mig at raid den her, Mark. Nej, vi skal ikke raid den, det er bare hvis kæde, så. Godt. Men vi kan komme lidt ind i den nu. Det er meget godt. Bare ikke helt ind. Er du gang med loot eller finde base? Begge dele. Jeg tænkte bare, at jeg lige kunne tage lidt loot med på vejen. Military crate er der ikke noget? Nej. Altså, vi kunne eventuelt gå ind i den base her, jo. Where are you at, my niggas? Den der store en der, hvor du var, vi ladet ind i.
Men tror du, vi har nok til at komme ind i den? Du har en armeret dør, der sad på den, Mark. Ja, men hvis der er, vi går igennem der, hvor der var, der sad ladderhatch op, jo. Altså, det er et risky move at bruge vores eneste på sådan en kæmpe kasse her. Jeg er lidt mere til, vi raider en, vi er sikre på at få profit ud af. Det her, ja. Det kan være et stort virvare med døre og skjulte kælder og lort, jo. Tænk bare, hvis de laver en fejl som den her, så vi vil have flere fejl. Ja, den er godt nok lidt en bummer, den her. Men jeg vil gerne... Det skal være 100% safe, det her raid. Der er aktivitet på den base, der ligger oppe på toppen af bjerget, ikke? Der var der en mand, der løb ind og ud af, så vi skal nok ikke komme for tæt på den, hvis vi gerne vil lave et silent ind og ud. Så står du lige det. Men, har du ladders på dig, sagde du? Ja. Prøv lige at lade op på toppen af den base her. Det er godt, der er låst med der tråd, mand. Skal lige se, om der er... Der er guld og diamanter heroppe. Det er vores... Oh, vi skal ikke falde ned det der. Pas på, du ikke falder ned det der. Fuck. Det kunne være nederen. Sæt en ladder et andet sted, så. Ja, det er safe. Ej, det er jo bare en 6x2. Vi kommer direkte ind i loot core, hvis der vi går gennem den her her, så den armor door, der står her. Ja, hvis ikke de er det helt adskilt af garage der. Jeg kunne godt tænke mig at gå igennem den anyway. Hvis vi går igennem den her, så vi skal kun bruge 400 bullets, og det har vi i hvert fald. Har vi ikke det? Ja, jeg har 176 på mig. Så har vi ikke nok. Nej. Skal vi ikke bare tage en, der er safe, Marker? Jeg ved godt, du gerne vil den der. Vi kan også godt tage den bagefter, men hvis vi bare lige kan finde en base, der har lidt sulfur, så er vi good to go, jo. Så kan vi lave de der skud i løbet af no time. Jeg kan godt lige at sige, vi skal ikke til den base, der er oppe på toppen af bjerget, for det der er aktiv. Og hvad er det så, der sætter kursen stik imod? Det er bare en base oppe på toppen af bjerget, der er aktiv. Det er skide godt. Hvad med bare at teste safe en, så for eksempel den derovre, der sidder ikke engang med dør på. Det der løber en dernede og hygger også. Det er en farmer. Det er det der kæmpe Cirque Empire der. Nej, lad nu være. Men den her? Det er en af de der små firkanter, ja. Du godt kan lide. Kan vi ikke gøre, der er højst to døre ind i? Jeg skal gøre det. Ind i. Det er på tide, vi gør det. Wow! Åh, for helvede! Hvad fanden laver du? Lortebjørn, mand. Jeg har intet håb endnu, dude. Det skal du vide. Har du nogen bandages på dig? Ja, jeg har lidt. Du har lidt. Så grise går bare lidt foran, mand. Åh, der er allerede en gang. Ja, det her, det var noget lort. Jeg kan da ikke gå i T-siden. Nej, det gider jeg ikke. Nå. På den anden side, det er kun 8 skud. Ja, ej, for helvede. Vi skulle bare gøre... Prøv, nu gør vi, som jeg siger, okay? Nu har du fået dit go, ikke? Det skal ikke blive så på den anden server, der er altid bare en bøsse race, vi lavede, mand. Og selvom det kun er en solo, der har den. Og der er gang i den base lige hernede, der er en stor furnace kører. Der er en til dør her, fuck. Er det tomt eller hvad? Åh, de er locked. Åh, fuck. Skal vi skyde igennem døren så? Ja. Bare pas på, for der kan godt være shotgun kører. Jeg er træt af at raid base, så det er ikke worth. Det kan dække det her med. Yes. Jeg gider ikke, men et eller andet sted, jeg har lyst til at raid, jeg har lyst til at gå ind i de der kister der anyway. Nej, men prøv at høre, hvis der ikke er noget i T-side, Marker, så er der ingenting i de kister der heller. Du må bruge logik, hvis de har, altså, hvis de har ikke en skid, jo. Vent, lad mig hakke et træ her. Jeg bliver nødt til at se, hvis der er noget i de kister der, for jeg gider ikke gå fra den, hvis der lige pludselig ligger sådan der 50.000 kolde for et. Der var ikke mere noget liv, så det er kun lige for nylig, den er løbet tør. Jeg burde bare tjekke, om der var det kæde, inden vi begyndte at skubbe ind i den. Så, hvad var det, jeg sagde? Hvad er der i? Den er stak, den base. Det der, det er kun den ene af dem. Hvis vi kunne få fat på den anden, kunne det have været perfect. Det har ikke været worth, det her. Det har det overhovedet ikke. Okay. Den sidste base, det skal være worth. Altså, det skal være en aktiv base. Det skal være lille. Okay, nu skal vi lige tømme først, fordi jeg er fuld inventory. Lorte raids, mand. Det er altid lorte raids, når vi raider sammen. Jeg synes ikke, der har været et godt raid her i generationer, mand. Den eneste gang, vi har raidet her de sidste par uger, så har vi altså bare lavet det værste bøse raid. Vi har brugt så meget på ingenting. Altså, det er helt skudt i låget, mand. Nå, jeg dumper bare, så vi kan komme videre. Jeg skal altså have et raid day. Vi skal sgu have et ordentligt raid day. Okay, så vi skal prøve at komme ind i den her furnace her. Ja, har du en stige? Ja. Fedt, så lad os gå ind i den. Der var du heldig der, mand. Ej, chancen for, at der er noget i den her, ikke? Plus, vi skal have stiger til at komme ud også.
prøver. Lol, der er åbent. Der er åbent, makker. Kun der, så der er ikke åbent. Har du stige? Ja. Tom. Ah, det er lort. Men der er chest herinde, der er også adgang. Udvendigt, det er metal. Fuck. Der er også adgang til flere herinde. Jeg kan bare ikke komme ind, når der er ild der. Sådan der. Please, Solf. Giv os Solf. Ah, der er to. Jeg kan. Og her er Solf. Yes. Der er Solf her. Jeg har også fundet Solf. Er det den samme kiste, vi står og kigger i? Nej. Der var Solf den der også. Der er 3000 i ovnene her. Okay, fair nok. Hvor er T-sæd henne? T-sæd, det er egentlig den anden halvdel af deres base, jo. Men ikke, de bliver en lille smule depressed, når de... kan overveje. Hvad? Jeg er et svin. Er det virkelig det, vi er kommet til nu? Jeg er sådan en svin, jeg kan love dig for, at... Skulle da ikke håbe, de har et blueprint. Lige før vi skulle bygge en mur rundt om vores egen derovre. Jeg har bare sådan lidt, hvis deres base er så åndssvagt konstrueret som her, hvor der ikke sidder dør halvdelen af stederne, så det er lige før vi skulle prøve at gå ind igennem deres. Det har vi ikke. Nej, men det er bare, nu har vi jo fandme, jeg har 8000 solfer på mig næsten jo. Kan vi lige gå ind og sætte noget gunpowder over lidt her? Prøv lige at give mig lidt af det. Det ligger der lige i kisten der, så du se. Vi har også 500 solf her også. Fedt. Nu skal vi fandme gemme kulde. Jeg kan gøre mig at lave charcoal, eller gunpowder. Vi skal eddermame med gemme det kulde der, vi skal. Ja, men jeg har tog også en hel masse med derhenne fra. Sygdommen har taget med storm, men det skal selvfølgelig ikke forhindre, at der stadig kommer video ud til jer kære mennesker. I næste episode vil vi højst sandsynligt raid videre på den base, vi lige har nakket en masse solf fra. Følg med i overmorgen. Tak skal I have. Husk at like videoen, hvis I nåede den. Husk at drikke noget væske en gang imellem, ikke?